Jeg troede, I kunne slippe ham, hva'? Men ja, hey, anyways, jeg er her, og har ikke været her i lang tid, eller med mindre især JK Second Channel, så er der næsten i hver eneste video. Men ja, og nye kameravinkler, og det hele også, vi kan se mine trøjer i baggrunden, som jeg har hængt op. Ja, der er styr på det hele, det er lidt der, det er lidt bedre end bare at kunne se vinduet i baggrunden, og bordet, der ruder rigtig meget også. Ja, det ser lidt pænere ud. Men anyways, hvor har jeg været, hvad skal der ske og så videre. Det vil jeg ikke rigtig komme så meget ind på i den her video her. Jeg har tænkt mig at lave en separat video, der fokuserer på kun det. Og hvor jeg fortæller virkelig sådan, hvad skal der ske, hvad kommer der til at ske. Og som sagt også, hvor har jeg været og så videre. Så ja, den kan I selvfølgelig glæde jer til. Men i dag så står videoen altså på det, som I kan se i titlen. Ja, jeg skal simpelthen lave en tierlist over, hvad jeg føler er de bedste spillere i Chelsea lige nu. Det kommer til at være lidt en blanding af, at jeg skal vælge både dem, som, altså, som jeg føler lige nu, bare sådan rent niveaumæssigt, hvor føler jeg holdet ligger, og så bliver der også lidt en blanding af, hvordan føler jeg, det kommer til at udvikle sig. Så det kan godt være en, der for eksempel ikke har vist noget specifikt indtil videre, men jeg har fornemmelsen af, at han nok skal komme enten derop eller derned, og så vil jeg sådan lave en lille blanding af det og lægge vedkommende i den kategori. Så som I kan se, så har jeg altså lavet en lille fin tierliste her, hvor vi har de følgende kategorier. Den første topklasse, ingen tvivl om det, det er toppen af poppen, de allerbedste spillere på holdet. Nedenunder har vi kategorien lunen, som er sådan lidt mere sådan stadigvæk godt, rigtig godt endda, men ikke lige sådan, altså jeg vil ikke lægge dem helt op i øverste hylde, men de er stadigvæk, de er godt på vej i hvert fald, om ikke andet. Nedenunder har vi kategorien Tessa Okay, som... Jeg skulle finde på noget, okay. Her er spillerne, der er bare sådan lidt middelmådige, I ved. Sådan ikke noget specielt. Ikke fordi, at spilleren skal være mega god, men heller ikke fordi, jeg har lyst til at sige, at spilleren er shit eller noget i den stil. Det kan vi til gengæld lægge i kategorien nedenunder, som hedder understandard, som er sådan lidt for de lidt dårlige spillere. Eller som sagt, dem man måske forventer får en lidt dårligere sæson. Men heller ikke, hvor man har lyst til at lægge den helt ned i trash, som er det allersidste, den allersidste kategori, som er for de spillere, hvor man bare tænker, altså, hvordan blev han professionel fodboldspiller? Altså, come on. Og til sidst har vi også en ekstra kategori, som hedder lån ud, og det er sådan, den har rigtig noget med dem her at gøre, fordi det er nogle spillere, hvor jeg siger, okay, det eneste jeg vil se, det er faktisk bare, at de bliver lånt ud. Jeg vil ikke rigtig bedømme dem på sæsonen, fordi ja, jeg så egentlig gerne helst, at de slet ikke spillede i Chelsea i næste sæson. Og efter det, så skete der simpelthen det her. Så ja, det var første video for mig i et halvt år. Damn. Yep, for jer der følger mig på Twitter, så ved I nok allerede, hvad det er, der er sket, fordi jeg lagde videoen op der. Det er simpelthen mig, der optog hele videoen, hvor jeg glemte at optage min skærm. Det vil sige, at jeg optog faktisk kun mit webcam. Virkelig flot gået, Krause. Ja, det er så mig igen. Jeg prøver simpelthen lige at tage tierlisten en gang til, fordi... Ja, yeah, som I så. Ja. Yeah. Det er, hvad der sker, når man ikke uploader, eller optager video generelt i lang tid. Så glemmer man sådan lidt de der små ting, man skal huske at gøre. Ja. Yeah. Nu er det altså blevet gjort, og nu kan I se, og det ved jeg, for jeg kan selv se det. I kan se, nu er tierlisten altså fremme her med spillerne og det hele nede også. Så ja. Yeah. Uden egentlig at trække den længere, så synes jeg egentlig bare, at jeg skal langt om længe komme i gang med den video her. Det jeg starter ud med at gøre, det er, at jeg lige ændrer den her sidste kategori lån ud, til i stedet for faktisk bare at skrive selv også. Fordi det kan også være, at der er nogen på et tidspunkt, hvor jeg tænker, at dem vil jeg egentlig også bare gerne sælge. Så vi kan bare smide dem begge to derned, og så skal jeg selvfølgelig nok sige, hvem jeg så mener, der skal lånes ud, og hvem jeg mener, der skal sælges, når der er, ligger nogen derned. Så ja, og når man snakker om zonen, så lad os da egentlig bare få en ned med det samme. Bakayoko, som vi også arbejder på at få solgt, så vidt jeg ved, til Milan, vil rigtig gerne hente ham igen. Ja, jo mindre sagt om ham, jo bedre. Hvad fanden laver han i Chelsea stadigvæk? Vi hentede ham dengang, jeg var mega hyped over det, og det bliver aldrig til noget specielt, tværtimod. Gik faktisk af helvede til. Så igen, lad os bare komme af med ham hurtigst muligt. Og for den sags skyld, lad os også hurtigst muligt komme af med ham her, Drinkwater her.
Hvad tænkte vores bestyrelse på, da de hentede ham? Like, what the fuck? Jeg tror aldrig, jeg har været mere forundret over en transfer nogensinde. Og det værste ved hele er, at han også bare viser sig. Altså, han har ikke engang vist noget, man tænkt, wow, okay, måske var det derfor, vi hentede ham. Nej, han har faktisk bare været trash. Vi giver ham faktisk bare gratis penge, mere eller mindre. Så ja, jo hurtigere vi kommer ind med ham igen, også jo bedre. En spiller, jeg dog rigtig gerne vil beholde så langt som overhovedet muligt, det er altså ham her, mine damer og herrer, N'Golo Kante. Selvfølgelig skal han op i topklasse. Kommer til, er jeg 100% sikker på. Jeg ved godt, han var meget skadet sidste sæson, som også var grunden til, at han sådan faldt lidt fra en gang imellem. Det synes jeg var virkelig, virkelig ærgerligt. Jeg er 100% sikker på, at N'Golo Kante nok skal få en fantastisk sæson, hvis han kan holde sig skadesfri. Så husk nu på det, det vil jeg gerne lige få med. Hvis han holder sig skadesfri, skal han nok få en fantastisk sæson. Hvis ikke, så er vi i problemer, kan vi vist roligt sige. N'Golo Kante, hvis han holder sig fedt, så er han uden tvivl en af de meget få, hvad kan man sige, top klassespillere, vi har på Chelsea lige i øjeblikket. Og det tror jeg, alle kan være enige om. Og det samme gælder faktisk også for ham her, Mateo Kovacic, som faktisk er ham, jeg har på bagsiden af den trøje, jeg har på her i dag. Blev vores bedste, eller han blev kort til sæsonens spiller sidste sæson, hvilket jeg synes var fuldt fortjent, og det er også derfor, han ryger op i topklasse. Den her mand har virkelig bevist sit værd. Første sæson under Sarri, da vi lejede ham fra Real Madrid, der var han ikke, det var ikke fordi, jeg synes, det var dårligt. Der var bare ikke noget sådan specielt over ham. Så hentede vi ham på en permanent transfer, og lad os bare sige, at det var en rigtig, rigtig god beslutning. Hold kæft, hvor var en god sidste år, og jeg er sikker på, at han nok skal fortsætte med at være lige så god i år, fordi han kommer til at styre den midtbane der. Det er jeg ikke i tvivl om. Så skal vi videre til en spiller som Azpilicueta, som jeg desværre er bange for. Jeg kan rigtig godt lide Azpilicueta, men jeg føler, at han kommer til at få en meget, hvad kan man sige, mindre betydning i den her sæson, fordi han er vores kaptajn, han er vores mest rutinerede spiller. Han er faktisk, så vidt jeg ved, den eneste spiller, vi har tilbage, hvis vi kigger helt tilbage fra, I ved, Lampard og Drogba. Ikke engang Drogba, fordi han skiftede faktisk året, inden vi hentede Azpilicueta, men Lampard og Cech og sådan nogen for eksempel, er Azpilicueta faktisk den eneste tilbage. Han er vores kaptajn også, men jeg føler lidt, at Reece James kommer til at spille langt med den sæson, og det fik han også bevis, hvorfor han skulle selvfølgelig mod Brighton, kan man sige. Så Azpilicueta tror jeg er en spiller, der kommer til at gå lidt ned i rang hos os, desværre. Så jeg tror, at af den grund vil jeg sætte ham her i okay. Jeg tror ikke, han kommer til at få lige så stor betydning for os denne sæson. Han kommer stadig til at klare sig fint, og når han endelig skal spille, så er jeg 100% sikker på, at han nok skal give sig 100%, som han altid gør. Så har vi en spiller her, Christian Pulisic, og ham er, jamen nu ved jeg godt, at jeg smider mange spillere op i topklasse med det samme, men nu, jeg tror også næsten, det her er de tre, jeg sådan, altså inden jeg overhovedet tænkte på at lave den her liste, ville have smidt derop anyways, fordi den mand her, efter Premier League startede igen, efter lockdown, det var som om han havde hævet sit niveau på egen hånd. Jeg ved ikke, hvordan jeg kunne lade sig gøre, hævet sit niveau fra her til her, og han viste gang på gang igen i Premier League. Fantastisk spiller, vi har der. Og når han kommer tilbage fra sin skade, forhåbentlig meget, meget snart, så skal den mand nok komme til at spille en vanvittig sæson endnu en gang. Det er jeg slet ikke i tvivl om. Så skal vi videre til Ben Chilwell, som jeg er meget spændt på at se i hvert fald. Jeg ved ikke, om jeg skal smide ham i lunen, eller om jeg skal smide ham i okay. Jeg har lyst til at smide ham i lunen, og det er måske lidt ønsketænkning, men jeg var ikke mega begejstret over Chilwell, da vi signede ham, fordi jeg føler, at der var bedre muligheder. Men Chilwell er trods alt forholdsvis ung spiller. Han er også, altså han har bevist, at han kan spille Premier League. Han er Premier League proven, som man siger, han har spillet for Leicester sidste sæson. Klarer sig rigtig, rigtig fint, og han kommer til at gå direkte ind på den startelver foran Alonso og Emerson. Lad os bare hurtigt blive enige om det næste sæson. Jeg er ikke i tvivl om, at han nok skal passe fint ind, men om han kan leve op til hypen, det må tiden vise. Jeg er ikke helt solgt på det, men jeg tror godt, jeg kan lægge ham heroppe, og det tror jeg også, at de fleste vil være enige i, faktisk. Så skal vi have en Mason Mount her, og han er en spiller, der deler lidt vandene hos Chelsea. Mange Chelsea-fans i hvert fald. Nogle mener, at han er fantastisk, andre mener, at han basically er Lampard. Mange sætter spørgsmålstegn over, hvorfor Lampard blev ved med at spille med ham, og det kan jeg måske godt forstå lidt. Men han arbejder hårdt, Mason Mount, og han scorer faktisk også okay mange mål i forhold til den rolle, han har på holdet, selvom han har en virkelig utrolig vigtig rolle med at være defensiv, arbejde hårdt og sådan noget, det så vi blandt andet mod Brighton. Men jeg tror alligevel ikke, han kommer til at ligge helt herop. Jeg føler, at vi smider ham ned i en okay, fordi han kommer ikke til at få vanvittigt meget spilletid. Det regner jeg i hvert fald ikke med. Og jeg føler også, at
føler bare heller ikke, at jeg håber, han kan overbevise mig, men for nu så føler jeg, at det er fair nok at lægge ham i okay. Jeg har brug for at se lidt mere farven, før jeg kan lægge ham helt derop, selvom jeg rigtig, rigtig godt kan lide Mason Mount, faktisk. Så har vi en Alonso, og ja, jeg har ikke lyst til at lægge ham helt ned i trash. Det føler jeg vil være lidt for hårdt, men han er indbegrebet af en systemspiller. Når han spiller venstreback, det fungerer ikke. Når han spiller venstre wingback, så er han on fire. Når vi spiller med en trebackskæde, så er den her mand, så vil jeg næsten tage den her mand over Chilwell any day of the week. Så vil jeg nærmest lægge ham herop, hvis han spillede i en trebackskæde. Men når han spiller bare almindelig venstreback, som vi så mod Brighton, så kommer det ikke til at gå godt. Og derfor tror jeg heller ikke, også specielt nu, hvor vi har hentet Chilwell, så kommer Alonso ikke til at se særlig meget spilletid, og det er også derfor, jeg lægger ham under standard. Så har vi Loftus-Cheek, og hvis der var en kategori, der hed skuffende, så vil jeg nok lægge ham der som den eneste. Jeg er nødt til at lægge ham her, Loftus-Cheek. Kan sindssygt godt lide ham. Jeg overvejede, som jeg skulle have en trøje med ham bagpå, faktisk. Og jeg håber for alt i verden, at den mand, han kan blive god. Men det er bare svært at se, fordi han har haft sin skade sidste år, hvor han var ude i rigtig lang tid. Og efter han er kommet tilbage, har han bare ikke rigtig lignet det samme. Han var virkelig ved at udfolde sit potentiale, da det var, han spillede under Sarri. Scorede faktisk okay mange mål, lavede sidst til højre og venstre og det hele. Og nu, jeg ved ikke, om I så Brighton kamp, men han var nok vores værste spiller på banen. Og det siger rigtig meget, faktisk. Jeg har lyst til inderligt, at han skal få en fantastisk sæson, Loftus-Cheek, men jeg tvivler bare stærkt på det. Jeg håber, at jeg tager fejl her, men jeg føler, det er fair at lægge ham i understandard, og han er nærmest, som sagt, altså han er et perfekt eksempel på understandard, fordi du forventer, at han skal ligge herop omkring, og det er bare, altså tiden vil løbe væk fra ham med den alder, han er i nu. Det skal til at være nu i hvert fald. Så skal vi have Andreas Christensen, og set med danske briller, selv hvis du ikke er Chelsea-fan, så ønsker du, at Andreas Christensen skal klare sig skide godt, fordi vi vil gerne have en god forsvarsspiller, specielt frem mod EM og så videre, og der føler jeg bare ikke, at Christensen er. Han har sine øjeblikke. Nogle gange så spiller han helt vildt godt i en kamp. Andre gange så tænker man, hvad laver han på det hold? Og det hader jeg lidt, fordi som sagt, jeg er Chelsea-fan. Dansker vil jeg rigtig gerne se, ham klare sig godt. Men jeg tror desværre, specielt hvor vi har hentet Thiago Silva, og højst sandsynligt investerer i en god forsvarsspiller til næste sæson også, så skal han virkelig til at slå til, og det tror jeg bare ikke, han gør. Jeg tror, han falder langt ned i, hvad kan man sige, prioriteten hos Lampard. Og jeg frygter lidt, at vi kommer til at se en understandardsæson for ham igen. Nærmest basically med alle spillere, jeg smider hernede, så håber jeg jo, at jeg tager fejl. Men ja, lad os nu se. Så har vi Kennedy, og jeg ved ikke engang, om han er blevet lånt ud på det tidspunkt, hvor jeg optager den video her. Men jo hurtigere vi kommer ind med ham, jo bedre. Så har vi en Caballero, og det er lidt svært at bedømme en anden målmand, fordi du kan ikke lægge ham hernede, for det er også bare lidt ondt. Jeg føler, at jeg lægger ham her, fordi vi er baseret på sidste sæson. De gange, han spillede, det var ikke noget råb hurra for, tværtimod, men han gjorde det. Han kom ind, og han gjorde det job, han skulle, på de tidspunkter, hvor han skulle. Så ja, jeg føler ikke, jeg kan sige så meget om ham, fordi igen, det er svært at bedømme en anden målmand, og han kommer nok heller ikke rigtig til at spille for os den sæson. Specielt ikke, hvis vi henter Edouard Mendy, hvilket jeg håber fandme, vi gør, inden vi får, at han bliver offentliggjort, når den her video kommer ud. Det vil være så typisk, men jeg vil ikke have noget imod det i hvert fald. Caballero, ja, følger jeg lægger ham her. Så har vi så vores første målmand, Kepa. Der var nok mange af jer, der har set den her komme. Hold kæft, hvor er han en skuffelse. Verdens dyreste målmand, og ikke nok med, at han ikke bare, hvis du køber verdens dyreste målmand, så forventer du, at han er herop. Kepa, han er ikke engang her. Han er så langt nede, at jeg skal grave et hul ned, 10 meter ned i jorden, før jeg overhovedet kan komme bare nogenlunde tæt på, hvor han ligger. Hold kæft, hvor er det skuffende, og jeg håber så meget, at Kepa faktisk klarer sig godt for os, fordi jeg kan faktisk egentlig godt lide ham et eller andet sted, og jeg har været på hans side i så lang tid. Jeg har altid været en af dem, der har sagt, giv ham nu en chance, han skal have lidt tid og så videre. Problemet er bare, han har haft 2 sæsoner nu. Han har endda haft en kamp i den her sæson mod Brighton, hvor han igen bare, altså bolden røg under hans arm på Brightons mål, for fuck's sake. Han skal ligge dernede, og jeg hader det, men det er han nødt til. Så skal vi til gengæld have en Jorginho her, hvor ja, han er nok en af mine yndlingsspillere på Chelsea lige nu, men jeg føler, at jeg vil ikke have en okay. Jeg tror, at lige snart Kovacic kommer tilbage efter sin karantæne, så kommer det til at hedde Kovacic og Kante
på de to defensive midtbane. Måske hvis vi spiller med en tremands midtbane, så kunne han måske komme ind, Jorginho. Det ved jeg ikke helt, hvordan Lampard har tænkt sig at klare den, fordi der har været andre muligheder, som f.eks. Loftus-Cheek, Ross Barkley osv. Og andre muligheder for den sags skyld. Men jeg føler, at han er sådan en spiller. Han er også vores vicekaptajn. Han er kaptajn, når Aspi ikke spiller. Og jeg har det sådan lidt. Jeg kan godt lide Jorginho. Og det er ikke fordi, jeg føler, at han er hernede. Men han er heller ikke heroppe. Jeg føler, okay, passer fint til ham. Så har vi en Courtois. Og nu kommer jeg med et lidt vildt call. Jeg tror, jeg lægger ham herop faktisk. Og det gør jeg, fordi at det her det er den sæson, hvor Zuma han skal slå igennem. Han skal slå igennem nu, hvis han vil vise, at han skal være fremtidens mand på det her hold her. Fordi vi har hentet Thiago Silva ind, som nok kommer til at være første prioriteten, når han engang bliver klar til at kunne spille. Og så har vi Rüdiger. Men lad os bare lade ham ligge til, når jeg kommer til ham. Så skal jeg nok fortælle jer, hvordan jeg har det med ham. Zuma. Jeg håber, det bliver ham, der bliver fast mand sammen med Thiago Silva, og jeg håber virkelig, at han viser nu, hvorfor, som sagt, han skal blive på det hold her, fordi han har potentialet. Nu er det bare med at vise det, og det er derfor, jeg caller faktisk, at han får en god sæson denne sæson, specielt fordi, som sagt, han kan spille ved siden af en anden spiller, som de kan da. Jeg går ud fra, at Thiago Silva kan tale fransk, han har trods alt boet i landet i 7 år, eller hvor lang tid det er, deromkring 8 år måske, og Zuma kan selvfølgelig også selv snakke fransk, så det hjælper også en del af de to, kan connect på den måde her med Thiago Silva, og jeg håber virkelig, at det kan være der skal til for at kunne booste Zuma helt op på det næste niveau. Det, nu må se. Jeg caller det i hvert fald. Så har vi Batshuayi, og han er jo så blevet lånt ud på det tidspunkt her. Så ja, ikke så meget at sige til det. Jeg håber, han klarer sig godt i Palace. Nu må vi se, hvad der sker. Så har vi en Emerson, og jeg vil gerne lægge ham hernede, fordi jeg håber så selv, at vi kommer af med ham. I hvert fald i det mindste låner ham ud. Jeg tror, jeg lægger ham her dog, fordi altså man kan sige, der er nogle af dem her, der sagtens kunne ligge heroppe i trash. For eksempel Drinkwater kunne lige godt ligge heroppe. Bakayoko kunne lige godt ligge heroppe. Og man kunne Emerson lige godt ligge hernede. Så det, altså, det er egentlig ikke, fordi jeg føler, der er nogen forskel her. Men jeg vil i hvert fald bare sige, når jeg ser Emerson spille, så er det svært at blive begejstret i hvert fald. Enten ligger han hernede, og vi kommer af med ham hurtigst muligt. Og hvis han bliver hos os, så kommer han til at ligge hernede. Mere er der egentlig ikke at sige til det. Så har vi en Billy Gilmore, som han er skadet lige nu. Faktisk langtidsskadet, og jeg tror, det er derfor, han ikke er blevet lånt ud endnu. Hvilket er en kæmpe skam, faktisk, fordi jeg håber, at han kunne blive lånt ud. Jeg lægger ham hernede, fordi han kommer nok ikke til at spille så meget denne sæson, desværre. Men han er et ung talent, og han har også vist de gange, han har spillet for os, han faktisk har rimelig meget at byde på. Så jeg håber, han kommer til at blive lånt ud, så han kan få lidt mere spilletid og udvikle sig mere. Mere er der egentlig ikke at sige til det. Det samme med Charlie Musunda. Igen, det er faktisk mig, der har lagt spillerne hernede. Det er mig, der selv har lavet den her tierlist her. Jeg har forsøgt at sådan tage de spillere sådan. Jeg har selvfølgelig ikke taget alle vores spillere, fordi holy fuck, det vil tage lang tid. Men fordi vi har åbenbart sådan 5 milliarder spillere altså. Ja, der er mange af dem, jeg ikke engang har hørt om rigtigt før. Nogle vil selvfølgelig sige, skulle Charlie Musunda med? Det skulle han måske ikke. Jeg tog ham bare med. Jeg prøvede sådan at sortere det nogenlunde. Ja, hvad kan man gøre? Men ja, lad os bare lægge ham her, væk med ham. Og lad os også bare, ja, for det her årsum med det samme, Lucas Pearson. Ja, hvorfor den mand stadig er en del af klubben, det forstår jeg ikke. Så har vi Tammy Abraham, en spiller, som jeg desværre føler, har fået lidt for meget unødvendigt hate af vores egen fans. Han spillede en virkelig stor rolle i sidste sæson, før vi overhovedet fik top 4. Ja, den anden halvdel af sæsonen var det med Giroud, der bare holdet. Den første halvdel lå det hele på Tammy Abraham. Altså, I mean, den mand, han scorede hazard mod Wolves, scorede 2 mål mod Norwich, 2 mål mod Sheffield, og jeg kunne fortsætte, som sagt, i den første halvdel af sæsonen, vigtige mål i Champions League osv., også vigtigt mål mod Arsenal, you name it. Så folk giver ham utrolig meget hate. For meget efter min smag. Jeg vil dog sige, at nu har vi hentet Werner, og vi har en Giroud på bænken. Jeg tror, at Tammy Abraham kommer til at se meget begrænset spiltid den her sæson. Men jeg håber, at han tager det til sig. Jeg håber, at han griber de chancer, han nu skulle få. Og så ligger han jo nok og kæmper med Olivier Giroud om hvad kan man sige, B-angriberen. Jeg føler ikke, at han kommer til at ligge herop. Det ville jeg nok have gjort efter sidste sæson, hvis jeg skal være helt ærlig. Jeg tror, jeg lægger ham her. Jeg føler, det vil være underligt ham hernede, fordi han får ikke nok særlig mange chancer for at bevise det. Jeg tror, jeg lægger ham herop. Han skal nok få lov til at spille en gang imellem, og så håber jeg, som sagt, virkelig, at han griber chancen. Noget, jeg også håber, Chelsea gør, det er, at de griber chancen og skiller sig af med Barbara Rahman.
Hvis I spørger hvem, så siger jeg ja, lige præcis. Jeg ved godt, hvem det er, men jeg kan huske, vi hentede ham, og jeg kan ikke huske en kamp, han har spillet for os, for at være helt ærlig. Så ja, væk med ham. Så skal vi have Kai Havertz, som er lidt sjov. Fordi der er jo nogle ekspertfans, der mener, at man kan bedømme en spiller på én kamp. Det kan man selvfølgelig ikke. Mange vil jo nok sige, at efter den Brighton-kamp, og lad mig bare lige indrømme med det samme. Ja, Kai Havertz spillede en forfærdelig kamp mod Brighton. Det var katastrofalt. Det behøver jeg ikke at sidde og pakke ind. Men altså, giv ham lige lidt tid. Ung spiller, ny liga, helt ny kultur. Han skal lige tilpasse holdet, og tro mig, det skal han nok komme til. Jeg tror ikke, han kommer til at smadre alle rekorder og blive, i hvert fald her i første sæson, kommer til at blive sådan en eller anden mega vanvittig signing, specielt ikke for de penge, vi har signet ham for. Men jeg er sikker på, at når den her mand kommer i gang, så skal han nok vise sit værd. Og det er derfor, jeg også ligger ham herop, fordi trust me, det vi så mod Brighton, det er langt, langt under hans standard. Jeg håber, han får tid og ligesom arbejder med det, og han ikke kommer til at føle sig presset af de penge, vi har betalt for ham osv. Det skal nok komme, det er jeg ikke i tvivl om. Og så håber jeg virkelig, at han kan lukke munden på mange af de haters, der åbenbart mener, at man kan bedømme en spiller efter en dårlig kamp. Så skal vi have Thiago Silva her, og den her mand her, han er nok en af mine yndlingsspillere of all time. Du kunne have spurgt mig for sådan 6-7 år siden, hvem min yndlingsspiller fra Chelsea, eller hvem min yndlingsspiller var, som ikke er fra Chelsea. Og Thiago Silva har nok været i min top 5 any day of the week. Den her mand her, jeg elsker ham, og jeg er så glad for, at vi har signet ham. Jeg har endda købt en trøje med hans navn bagpå af den grund. Ham her, han kommer til at ligge herop. Det er jeg slet ikke i tvivl om. Det er en ny liga, der er virkelig hård. Altså det, man siger jo, Premier League er en hård liga, hård fysisk liga, men det kan ham, jeg skulle godt holde samle op med. Selvom han er gammel, det viste han i Champions League sidste år for PSG. Han skal nok blive rigtig, rigtig god for os. Det håber jeg i hvert fald, og det tror jeg virkelig også på. Så skal vi hen til en Tomori, som jeg faktisk vil ikke hernede. Fordi nu har vi fire forsvarsspillere, eller fire centerbacks. Vi har Thiago Silva, Kutsumar, Andreas Christensen og Rüdiger. Og Tomori vil desværre nok være femte valg, hvis han blev. Så jeg håber, han bliver lejet ud specielt til Everton, som der er rygter om. Fordi det er et virkelig spændende hold, de har der, Everton. Også, hvad kan man sige, trænet af tidligere Chelsea-træner Carlo Ancelotti, som vandt The Double for os i sin første sæson. Jeg føler, at han vil få meget ud af at skifte til Everton faktisk, og jeg håber virkelig, at han gør det. Så skal vi have Hakim Ziyech, som jeg personligt nok, han er nok den af vores signings, jeg kender mindst til. Det er simpelthen fordi, jeg ser sgu ikke rigtig Ajax. Jeg så dem dog mod os i Champions League sidste sæson, og der kan vi godt blive enige om, at der spiller han virkelig, virkelig godt. Og derfor tror jeg også, at jeg vil lægge ham herop i en lunen. Nu er han selvfølgelig skadet. Som han endda blev i en træningskamp. Det er rigtig træls, men jeg er sikker på, at når han kommer i gang, så skal han nok blive rigtig, rigtig vild for os. Det er jeg ikke i tvivl om, så derfor lægger jeg ham også herop. Og en anden spiller, der ligger derop, det bliver Timo Werner. Han kommer ikke til at ligge herop, det tror jeg ikke i første sæson. Jeg tror ikke, han kommer til at score over 15 mål for os. Hvis han bare scorer 15 mål, vil jeg også være fint tilfreds. Det er slet ikke det. Jeg føler, at han er sådan en spiller, der også lige skal bruge en ekstra sæson for at komme i gang. Men vi så ham mod Brighton. Han spillede godt, virkelig, virkelig godt faktisk, selvom han ikke scorede et mål. Jeg er sikker på, at den her mand her, han nok skal klare sig rigtig, rigtig fint. En anden spiller, der nok skal klare sig rigtig fint, som vi blandt andet så mod Brighton, det er Reece James, og der vil jeg også putte lidt ekstra pres på ham og lægge ham heroppe. Jeg tror faktisk, han kommer til at få en rigtig, rigtig fin sæson for os, Reece James. Starter godt mod Brighton, et assist og et perlemål op i krydset, hvor han scorede til 2-1 for os. Reece James kommer til, som sagt, også fordi at nu kommer Azpilicueta nok til at spille meget, meget mindre for os denne sæson. Det er nu, Reece James skal step up. Nok af de tætteste center, vi har i klubben. Og jeg er ikke i tvivl om, at den her mand her, altså han oser bare af selvtillid. Og sådan en spiller, der bare ved, at han har styr på det, der bare ved, at han er fucking vild. Altså, elsker virkelig Reece James, og jeg håber virkelig, at han beviser, at han kan slå igennem denne sæson. En spiller, der nok også skal bevise noget denne sæson, det er Ross Barkley, som egentlig, jeg føler, han er en spiller, der får lidt for meget hate. Vi hentede ham sådan okay billigt dengang. Han er ikke rigtig ung længere, men jeg føler faktisk, at han spiller for os, så kan det sgu egentlig okay. Scorer faktisk nogle okay vigtige mål sidste sæson for os også, men altså, hvem kan glemme det mål mod Liverpool til 2-0? For bare at nævne et enkelt i hvert fald. Han er sådan en spiller, hvor jeg forventer faktisk ikke rigtigt det helt store af ham. Omvendt så føler jeg heller ikke, at man kan sige, at han er dårlig. Så jeg vil lægge ham her. Det kan folk være uenige i. Det føler jeg i hvert fald. Så har vi en Callum Hudson-Odoi, som
Puha, det er en spiller, der jeg føler, der har ved og har fået rigtig mange chancer, og måske for mange endda. Hudson Odoi, som også har fået en ny kontrakt, simpelthen tjener måske lidt for mange penge i forhold til hans alder og i forhold til hans niveau, for den sags skyld. Jeg håber virkelig på, at han kommer til at slå igennem den her sæson. Jeg håber så inderligt på det, fordi han er en spiller, jeg virkelig gerne vil se klare sig godt, men jeg har sgu min tvivl, og det er faktisk også derfor, jeg kommer til at lægge ham her. Og det har jeg det ikke godt med. Men jeg synes, det er svært at sige, fordi han får ikke mange chancer, når han gør, så føler jeg bare ikke, han viser nok til, at han skulle kunne blive en del af holdet. Desværre. Jeg hader at sige det. Det er min mening. Så har vi Giroud, som også er en spiller, der kommer til at få en meget begrænset rolle den her sæson, ligesom Tammy Abraham, fordi nu har vi hentet en ny stjerneangriber i Timo Werner. Og derfor ligger jeg altså Giroud i en okay. Fordi, ja, yeah, han kommer ikke rigtig til at spille så meget. Jeg tror virkelig, han bliver den der plan B, I ved, som er altid Giroud. 4 minutter spillet, du er bagud 1-0, du skal have et mål. Hvem skifter du ind? Selvfølgelig skifter du Olivier Giroud ind. Derfor ligger han på en okay, fordi han kommer ikke til at spille nogen stor rolle for os, men jeg er sikker på, at han nok så klarer sig fint, når han bliver givet chancen i hvert fald. Så har vi Van Ginkel. Jeg ved godt, vi beholder ham lige nu, fordi han er skadet, så vi betaler hans løn, basically. Men når han så engang bliver fit og klarer sig at spille igen, så burde vi nok bare skille os af med ham hurtigst muligt. Og så til sidst, en spiller, som mange andre Chelsea-fans nok også vil ønske, vi skiller os af med hurtigst muligt, det er Antonio Rüdiger. Og jeg er sgu lidt spillet på ham her, fordi jeg har næsten lyst til at smide ham ned i trash. Skal vi helt ærligt? Det har jeg fandme. Jeg er virkelig ikke imponeret over den her mand her. Da vi havde vores forsvarsproblemer sidste sæson, nu kan jeg ikke lægge ham her ned igen, det var da træls. Nå, okay. Vi ligger om lige her for nu. Da vi havde vores forsvarsproblemer sidste sæson, der var Rüdiger skadet. Så mange Chelsea-fans sagde, at bare roligt, når han kommer tilbage, skal han nok fikse alle problemer. Det viser så, at han nok skabte endnu flere problemer, da han rent faktisk kom tilbage. Like Jesus Christ. Jeg ved sgu ikke rigtig, hvad den mand han laver. Men jeg kniver ballerne sammen, hver gang jeg ser ham spille, fordi jeg tænker, shit, hvad kan han finde på at gøre af dumheder nu? Han er virkelig en spiller, hvor han burde bare være den sammen med Thiago Silva lige nu, der er vores bedste forspiller i klubben. Altså centerback i hvert fald. Og det er han bare ikke. Jeg kan egentlig skide godt lide Rüdiger, specielt også alt det, han har gjort med agent Rüdiger og så videre for at hente Kai Havertz hen, som han siger blandt andet. Rüdiger, for fanden. Ja, det ved jeg ikke. Han har simpelthen givet mig så mange hjerteanfald det sidste år, så jeg føler, det vil være for sødt at lægge ham herop. Jeg kan sgu ikke, I'm sorry, jeg kommer til at lægge ham dernede i trash. Det må I være uenige med. Sådan er det. I må være uenige med hele min liste for den sags skyld. Sådan her ser den i hvert fald ud. Ja, igen, det er subjektivt sådan noget her, det er bare min personlige mening. Man kan være uenig, man kan være enig, det er sådan set op til jer. Hvis I er enige i det, fedt. Hvis I er uenige, så er I selvfølgelig velkommen til at komme med jeres bud på, hvorfor I er uenige, forklare mig, hvad vi lige har gjort anderledes osv. Og kan vi så ikke please gøre det på en ordentlig måde? Man kan godt være uenig uden at kalde hinanden grimme navn. Det burde jeg ikke sige, men sådan føles det nogle gange, man er nødt til at sige. Men ja, her har vi i hvert fald listen, så igen, I kan se den her, tag et kig på den, lad mig høre, hvad I vil have lavet om, og skriv gerne en kommentar med det, hvis det er. Udover det, så er der faktisk ikke andet at sige en tusind tak, fordi I ser med alle sammen. Første video i et halvt år er altså her med done. Og den her gang fik jeg faktisk også rent faktisk optaget min skærm. Let's go! Så ja, mere der ikke at sige en tusind tak, fordi I ser med alle sammen. Hvis I har nyt videoen, så glem endelig ikke at gå ned og smid et like på den. Subscribe, hvis I ser mere. Og vi ses!